Med GroundPlug terrassedesigneren er det super enkelt at beregne skruefundamenter til terrasseprojekter. Vælg model og indtast mål. Skift nemt brædderetning. Vælg mellem fladt og skrånende terræn. Vælg jordbundsforhold med vores vejledende beskrivelser. Og højde på terrassen. Definer og optimer din bjælkekonstruktion. Følg hele tiden med i produkt, pris og antal og find den billigste løsning. Du kan også selv definere dine spændvidder og CC-afstand. Se det færdige resultat med valg af terrassebrædder. Murhæftet. Tilføj nemt murhæftning og fjern fundamenter. Slut af med det endelige visuelle udtryk som en lækker præsentation. Noget du ikke kunne i terrassedesigneren? Send nemt dit projekt ind med dine kommentarer, så beregner vi de sidste detaljer. Du kan også bede os kigge på, om dit projekt kan optimeres og blive billigere. Del og gem nemt projektet via e-mail. Eller send det til dig selv og lav ændringer senere. Når du er færdig med at planlægge din terrasse, kan du blot lægge GroundPlug skruefundamenter eller den fulde terrassepakke i kurven. GroundPlug terrassedesigneren er et fantastisk værktøj til planlægning og design af terrasseprojekter. Hurtig estimering af GroundPlug skruefundamenter til terrasser. Optimering af bjælkekonstruktion til den billigste funderingsløsning. Lækker visualisering af et projekt. Nem visualisering af konstruktionen til byggeteamet.